Bare så tæt. Ja, men jeg skal ikke have Ellers så kender jeg et sted uden. Men så kender jeg et sted uden nærheden af Frederik. Lidt ude på Frederik. Mod Karlsborg. Det er bare ikke den der 11 hovedskole, vel, der ligger ude på Bornhøj. Nej, det er ikke den. Den ligger ude på Bornhøj. Der er et rydse. Ligger der egentlig Frederiks? Den ligger lidt uden for Frederiks. Hallo, ligger der ikke egentlig Havredal? Havredal udskole. Hvad ligger den hen? Hvor skal det finde? Undskyld. Den skal du sætte ud. Bagfra gør den altså. Hvad til den? Jeg har en veninde, der har en søster til at stå derude. Der er ridebane udenfor, og så stå. Du bor ude. Havredal? Nej, ikke Havredal. Jeg ved ikke. Frederiks et eller andet sted for. Lidt ude for Frederiks. Lidt uden for Frederiks. Ja. En rideskole eller hvad? Nej, ikke rideskole. Det er et ridecenter. Et ridecenter? Nå. Det må jeg da lige have kigget på så. Jeg kan prøve at spørge hende om, hvad det koster, når hun ikke Ja. fordi der er inden for indendørs. Der skal være indendørs og udendørs uddannelse. Hvorfor? Fordi jeg skulle ligesom til at han har aldrig været kun indendørs. Og så er der også... Nej, men altså, jeg tænker, hvorfor skal der være indendørs? Fordi det skal jeg. Jeg vil helst gå indendørs. Det er billigere udenfor. Det er billigt. Du spørger bare. Så må jeg lige komme ud. Hej Fjord. Nå, hej Geo. Hej Geo, Mark. Det er også stået på Schei. Ej, nu skal jeg ikke have Riette. Stikker jeg. Det er også derude på